velkommen til din butik, Prinsen og Prinsessen. Her har vi et kæmpe udvalg af festtøj til børn. Vi har blandt andet til de store piger, lastbilsstøvler. Vi har til mellemklassen, og selvfølgelig har vi også til de lidt mindre super fine festtøj. Så har vi også til brudesvenden eller drengen, der skal til fest. Vi har jakkesæt, flotte jakkesæt. Her er et fint nålestribet tredelssæt. Så har vi masser af veste i alverdens farver. Vi har skjorter, vi har butterfly, slipse. Og så har vi også en anden lille lækker ting. Vi har nogle små babysæt fra MyKit. Og kan man også købe andre steder end lige her i butikken? Shop.partywear.dk Okay.